Jamen, selvom jeg er udbredt kystfisker og har været i hele mit liv, så har jeg også i rigtig mange år haft båd. Og næsten altid haft den på en trailer. Grunden til det er, at når man har sin båd på en trailer, så giver det giver en utrolig stor frihed. Man har mulighed for at køre rundt. Nu bor jeg på Fyn, og jeg kan jo simpelthen køre rundt på hele Fyn og udforske en hel masse af de her super gode fiskepladser. En af fordelene ved at have båden, ikke blot på hatten på trailer, men båden, det er generelt det her med, at det som transportmiddel er det helt genialt. Jeg kastefisker meget fra båden, men jeg hopper også rigtig meget ud af båden. By using the boat as transport, Thomas can explore several hot spots in one day. Jeg har haft mange forskellige både. Den, som jeg har her nu, det er en båd, som er bygget helt specielt til kastefiskeri. Og konkurrencefiskeri, det er en amerikansk båd. En aluminiumsbåd, som har de her kasteplatforme, en foran og en bagved. When two people are fishing together, the casting platform is a huge advantage. And if you're alone, it's a great advantage to be able to fish from both ends of the boat. The boat is equipped with a powerful outboard engine. Nu flere pladser jeg kan nå på en dag, nu flere muligheder har jeg for at fange fisk, så det er godt at komme derud af. Så har jeg nede i bagenden her sådan et sjovt ting, noget der hedder en power pole. Det er et lavvandsanker. Det kan ankre båden op via et tryk på den her knap her på omkring 1,60 m. Og det er i de fleste tilfælde nok. Jeg bruger stort set ikke et rigtigt anker længere. Jeg fisker for det meste omkring på 1 meter vand, så det passer faktisk perfekt. Det er et af de allerbedste instrumenter, jeg har på båden. Sådan en kold forårsdag, hvor man skal anker op hele tiden og hive i sådan et ankertorv, det kan godt være en blandet fornøjelse. Så det er jeg utrolig glad for. Båden den har en kasteplatform i bagenden, som også, hvor der også man kan slå nogle sæder op og sidde, og der er en lille stol. Sådan, det virker lidt ligesom sådan en barstol, man sidder på, der sådan støtter ryggen. Og i forhold til, når man går på kysten, så er det meget sådan, at man går og bevæger sig. Når man er i båden her, så får man ikke bevæge sig så meget, så får man faktisk ondt i lænden. Så derfor er det super godt lige at have de her små barstole her til at støtte sig på, når man kastefisker. Jeg har selvfølgelig også et ekkolod og et navigationsinstrument i båden. Jeg bruger egentlig ikke ekkolod ret meget, når det drejer sig om kastefiskeri til havet. Det er selvfølgelig meget rart lige at kunne se dybden, men jeg har slået det helt over, sådan, så jeg kun kører med en skærmen. Og jeg har fået sådan et specielt kort i det her instrument, som viser luftfoto meget skarpt. Og det er slået over på 100% luftfoto hele tiden. Fordi det jeg har brug for, det er egentlig ikke at se dybderne, det er at se de her aftegninger af bunden, hvor sandbælterne går, og tangbælterne revner, og det hele går ud, og det er simpelthen som at sidde hjemme med Google Maps, når man sidder og kigger på luftfotos. Det er der mange, der også gør, når de sidder og studerer hjemme. Jeg kan sidde her, og jeg kan se bådens faktiske position hele tiden i forhold til pladsen, og det er simpelthen bare godt. Jeg har mulighed for hele tiden at fiske nøjagtigt, altså lægge båden nøjagtigt i forhold til, hvordan revet ligger, fordi jeg kan stå og se det her på skærmen. Det er et meget klassisk sted, det her, med en en sandrevle her, som båden, som man er markeret her, den ligger inde på. Så ligger jeg sejler hen og kaster ud over. Vi har sådan en meget fin tangbælte her, afgrænset. Tit så går jeg efter sådan nogle steder, hvor at tangbæltet slutter. De sidste 40 meter hernede, hvor det stopper. Eller op i den anden ende heroppe, hvor det også slutter tangbæltet. Det er som om fiskene, når de trækker her, så når de ender hernede, så er det ligesom om de laver et ophold. Fordi nu kommer de ud på noget sand igen. Så det er rigtig tit, jeg kigger efter steder, hvor jeg har sådan nogle tangbælter. Er der jo lange baner af langs kysterne. Der var den. Ja, den var så ikke så stor. Sådan et sted som det her, det er et af de steder, hvor det er super godt at have en båd.
Man kan vade herud herindefra over revlerne. Man kan sådan se, det er sådan, efter om det er høje lavvand, så går fiskene længere og længere ind. I det her tilfælde, så ligger jeg mig på den midterste lysrevel her, så kan jeg fiske i begge de to bælter her. Når det er rigtig lavvand, så er jeg ude på den næste, og så fisker i de to. Men der er masser af sådan nogle steder her rundt omkring Fyn her, hvor jeg fisker. Det, der er godt på sådan et sted her, det er også, hvor bæltene stopper. Hvis der er sådan en gennembrud her, så plejer fisken at stoppe, og så lige lave ophold et stykke tid. I bunden heroppe, jeg har faktisk tre batterier i den her båd. 110 amperes. Et startbatteri hernede, som tager motoren og mit lavvandsanker. Og så heroppe, der har jeg to forbrugsbatterier, som tager mit instrument her og min elmotor, som sidder længere frem. Elmotoren og lavvandsankeren, det er fjernbetjent fra de her to fjernbetjeninger. Grunden til, at motoren sidder i fronten, det er simpelthen fordi, at det styrer båden langt bedre. Man kan sagtens få elmotorer, der kan sidde nede på hækken af båden, men det er altså ikke ret godt. De kan simpelthen ikke holde stabiliteten i båden. Når den sidder foran, som den gør den her, så har man bare sådan, det er ligesom når man trækker med en båd, det er nemmere at trække den, der er at skubbe den. Den er simpelthen så præcis. Jeg kan vende på en tallerken, og ja, det er det helt rigtige at få sat sin elmotor det er ude foran, hvis man har sådan en. Og jeg kan også styre den på autopilot, det vil sige i forhold til, hvor cruise control, hvor hurtigt den skal sejle i den her fart. Det plejer jeg gerne at være sådan, hvis jeg ligger og sejler sådan roligt gå tempo, ligesom når man går og affisker på kysten. Der er en masse stuerum i den her båd, og den har nogle brede reglinger. Inde i dem, der er sådan, så man kan få sine ting af vejen. Det er noget, der er utrolig vigtigt, når man fisker og kastefisker fra båd. Det er, når man går i gang med at fiske, det er at få alle sine ting væk. Og der er det godt med alle de her rum. Der er tre store rum ude foran, og jeg har rum i begge siderne her. Sådan så tingene, de simpelthen er stuet af vejen. Sådan, når der fisken hugger, og der er lidt panik i båden, så skal man ikke gå og falde over tingene og så videre her. Så sørg for at få det hele væk. En anden rigtig god ting, man skal huske på, hvis man har båd, det er, hvis man har flere stænger med ude. Tit så, hvis vi er to mand ude, så har vi en stangrække til med bombardafløjet, og en med blinker og ophængerflue, og måske en fluestang. De stænger må ikke stå og stridte op i stangholderne, som jeg har monteret her. Der vil på et eller andet tidspunkt ske det, at man simpelthen kommer til at slå toppen af en af de stænger. Det har jeg gjort selv flere gange, så det sker lige pludselig. Så derfor få dem lagt ned, find en eller anden smart måde her. Ligesom jeg har gjort her, hvor den kan ligge ned, så et lille velcro-bånd heroppe, så ligger den fast. Det er en stang, som man ikke lige umiddelbart benytter. Og det man kunne selvfølgelig godt række om, men det er altså rart, når man har påfølger, og det ikke vil hugge, at man så lige har en stang klar med noget andet. Ikke? Så derfor er det er rigtig fint at så få den lagt ned i udsiden her. Den her båd her, den er selvfølgelig fuldstændig top-tunet. Jeg har haft mange forskellige både. Og for at dyrke det her fiskeri og få den udnyttelse, man kan have af at have en båd, så er det slet ikke nødvendigt med alt det her udstyr. Almindelige anker er rigtig fint, og der findes mange små smarte drivankerteknikker osv. Det, der er primært med båden, og det primære formål med at have en båd, det er simpelthen det her med transport imellem fiskepladserne. Det er det, der gør, at man har en mulighed, som mange andre lystfiskere ikke har. Man kan simpelthen flytte plads så hurtigt. Når jeg kommer til sådan en kystplads som den her med min båd, så hvis der vel og mærke ikke er nogen andre lystfiskere. Hvis der er lystfiskere på pladsen, så holder jeg mig altid væk. Det synes jeg, man skylder, når man har så stor frihed med en båd og har mulighed for at fiske så mange steder. Men hvis ikke der er nogen, ligesom i det her tilfælde, der er ikke nogen folk her i dag, så sejler jeg faktisk helt ind under land. Så jeg er inde på niveau med kystfiskerne. Grunden til, at jeg gør det, det er, at det er mere effektivt. Og det er det fordi, at når man kaster ud af og kører ind, så kommer der mindre vand under fisken, når den følger avnen. Det vil sige, den kommer på lavere og lavere vand, og det får dem altså op at køre omvendt. Hvis jeg ligger ud og kaster ind mod land, når så de følger blink eller flue, så kommer der mere vand under dem, og så er det ligesom om, de falder mere til ro, og dermed de bliver svære for til at tage avnen. Når jeg kommer herind i kanten, så er det min mening, at jeg sejler i sådan et langsomt gåtempo, ligesom at kystfiskerne, de nogenlunde går i, sådan når man affisker. Så gør jeg det, at jeg kaster foran mig her i den linje, jeg skal sejle i. Og det gør jeg, fordi så jeg lige har affisket. Det er faktisk ikke så få fisk, jeg får helt hen i kanten. Det er meget vigtigt, at man får affisket, inden man sejler hen over det. De der fisk, de går jo meget, meget tit, de der 10-20 meter fra land. Og ellers så, sådan cirka hver anden kast, så kaster jeg ud af. Og så spænder ind. Det ser måske lidt mærkeligt ud, når man har båd, man ligger rundt herinde, men det er altså den bedste måde at affiske på. Thank you.
Fishing from the boat also makes it easy to cover hot spots impossible to reach when wading. Her hvor jeg sejler ind og fisk nu, det er sådan udløbet af en fjord, en lille fjord. Det som der er normalt bedst, når jeg fisker her, det er, hvis strømmen den er sådan, den må godt være rimelig stærk her. Det er den ikke nu, så det er ikke sådan helt optimale forhold. Men jeg kan se alligevel herover med langs med det land herinde, der er lige 2-3 meter, hvor strømmen løber. The current is clearly visible and close to the small island. The current runs very close to shore. The shallow water speeds up the current, and this is where Thomas expects to catch a sea trout. Nå, der var jeg med en god fisk efter. Ja! Åh, det er en god fisk, den her mand. Den går bare tungt. Kom bare i en mega trykbølge efter blinket. Jeg må ind her. Åh! Bare flot. Sådan der. Og en fin fisk. Så er vildt fedt ud. Den kom bare i sådan en trykbølge efter blinket.